Okay, jeg, jeg har haft en interessant dag. Jeg tænkte, jeg vil prøve at lave sådan en helt ro video. Se, hvor godt jeg kan gøre det med min telefon her på et stativ. Øhm, det var fordi, at noget er godt for mig. Sådan en ting, altså det der ligesom skiller alle personer, hvorfor vi har så forskellige historier, så forskellige veje hen til succes. Fordi jeg startede egentlig for mange år, altså for, det må næsten være 4 år siden nu, at jeg begyndte at arbejde på mig selv og det her med succes og prøve at skabe en virksomhed og være selvstændig og prøve at få økonomisk frihed. Men jeg er der ikke nu. Jeg er langt fra. Bare for at være helt transparent, jamen, så er jeg virkelig langt fra. Altså, jeg er ikke engang på vej rent økonomisk set, altså rent i forhold til tal på kontoen. Jeg er ikke engang kommet fremad der. Det er nærmest den modsatte vej. Altså den her, mit hoved, det er jo selvfølgelig noget meget langt, kan man sige. Men der skal ikke komme noget ind på kontoen endnu, hvilket kan frustrere mig sindssygt meget. Og jeg tror, at det, jeg er nødt til at lære på min rejse, før at jeg kan få penge på kontoen, det er, at jeg er nødt til at lære, at jeg kan ikke bare få min vilje. Altså, jeg kan ikke bare få det serveret på et sølvfad. Øhm, jeg skal ligesom, det er jo fair nok, at man gerne vil have noget, og jeg gerne vil have min vilje, rent sagt, ikke? Men jeg skal også arbejde for det. Jeg skal gøre en indsats, yde for at nyde. Og jeg tror sådan rent underbevidst, der er min hjerne sådan, som om at jeg burde kunne få det. Altså, at ja. Så hvis jeg prøver at arbejde efter noget, så forventer jeg, at jeg allerede får en, du ved, tilbagebetaling, eller hvad man skal sige, i karma og gode penge og så videre, allerede efter en uges indsats. Og så er det måske engang fuld indsats, eller ja, 100%. Så ja, og det er jo ikke så fedt at sige til alle jer derude, men det er selvfølgelig noget, jeg tænker, det kan være noget, der kan hjælpe jer. Øh, og bare mig selv også. Altså, og det er forskelligt, hvad folk har behov for at lære og få, altså få erfaring med, for at komme videre i deres liv. Øh, ja, altså jeg er ligesom nødt til at lære, at der skal lidt mere til, før at jeg får det, jeg vil have. Altså jeg skal gøre lidt mere for det. Øh, ja, det tror jeg. Så det var egentlig bare sådan en ren kort, virkelig hurtig, rå video, jeg tænker, jeg vil prøve at lave. Øh, jeg tænker, jeg bare poster den og siger, fuck it, det skal ikke være perfekt. Øh, og det er sygt mærkeligt. Men igen, det her, det er en del af min rejse. Og jeg håber, det kan inspirere jer derude. Øh, og ja, hellere lave noget, end at gå efter at gøre det perfekt, og så aldrig få det gjort. Fordi det er nemlig også noget, jeg har været udfordret med, kan man sige. At jeg hele tiden har tænkt, det skal bare være perfekt fra start, det skal være snorlige, og så bliver jeg aldrig færdig. Fordi jeg hele tiden laver flueknæpperi, er det ikke? Jo, det hedder hele tiden. Og så når jeg aldrig bliver færdig. Øh, så det er bare at lave noget, og så få det gjort. Og så kan man altid finpuste, altså finjustere det bagefter. Eller hvis det er sådan noget som en video her, så glemmer I det nok igen. Og så kan jeg næste video jeg poste, den er bare endnu bedre. Ja.
Så det er en dejlig søndag aften, og ja, det, det tænker jeg var det. Og så ser vi, hvad der sker igen. Ja. Jeg kommer til at poste nogle flere videoer. Det her, det stopper jeg ikke med. Det skal ikke bare være sådan en 1 uges indsats, eller et eller andet, en måneds indsats, og så, nej, det sker der ikke med, så kan jeg bare stoppe igen. Nu gør vi det, og det er det her, jeg vil. Jeg ved, det er det her, jeg vil. Så jeg skal ikke bakke ned. Siger man det ikke det? Jeg skal i hvert fald ikke give op. Nej. Så I ser mere fra mig. Jeg bliver ved med at poste videoer. Kommer til at sidde lidt pænere den her gang. Og kommer til at dele nogle flere af mine daglige udfordringer. Kommer til at dele nogle tidligere historier. Og så har jeg en challenge, jeg gerne vil give til mig selv. Jeg tænker, at jeg kan varme lidt op nu. Men der er nok så mange, der ser den her. Nu må vi se, om der er. Men jeg vil lave en... Jeg har ikke helt besluttet mig endnu, men om det skal være en klokken 3 eller 4. Men i hvert fald sådan en uges challenge, hvor jeg skal stå op klokken 3 eller 4. Og så også i god tid i seng, så jeg får min søvn. Og ja, så bare tidligt op. Fordi jeg gjorde det engang før, faktisk. Og det kan et eller andet. Men ja, nu vil jeg ikke sige for meget. Jeg vil hellere snakke om det under rejsen. Jeg kommer til at lave en video hver dag med det. Og så en længere video også, hvor jeg deler hele erfaringen og oplevelsen. Fordi ja, jeg kommer til at forklare, hvorfor det er. Like, subscribe, giv en kommentar, hvis du har set den her video, og hvad du synes. Hate, like, whatever du vil. Og ja, eventuelt del noget, du har lært i dag, hvis det er noget, du ved, du skal arbejde med. Og så ellers bare følg med. Glæder mig til at kunne dele mere. Vi ses. Adios.